Neurale netværk er et af tidens hotte emner. I denne her video kigger vi kort på, hvad de er, og hvordan man beregner en forudsigelse af, hvad et givet input det faktisk viser. Så det vil blive meget kort, det vil kun være en enkelt slide, hvor jeg introducerer begrebet neurale netværk. Så hvad er et neurale netværk? Ja, det er som sagt et netværk. Og hvad er et netværk? Ja, det er en graf. Så vi har her en graf, hvor vi har nogle forskellige lag. Er knuder, så 1, 2, 3, 4 lag af knuder. Beregner i neurale netværk, de foregår altid fra et input-lag, så i det her tilfælde tegner vi det længst til venstre, så man har et eller andet input, som har en masse værdier, så en vektor af værdier. Så beregner man nogle nye værdier ud fra dem, forbindelsen siger, hvad afhængigheden er, ud fra dem beregner man så nogle nye værdier, og ud fra dem beregner man så nogle slutværdier, som vi kalder output. Så vi har her fire lag, et input-lag og et output-lag. Lagen ind imellem, det er der, man typisk betegner skjulelag. Hvis ingen skjulelag er i ens netværk, så alle input-knuderne er forbundet direkte til output-knuderne, så taler man, når man har en linear classifier. Et af de eksempler, vi vil kigge på her, det er det, der hedder MNIST. Så MNIST, det er en database med 70.000 billeder, som alle er håndtegnede cifre. I det her tilfælde kan vi tydeligvis se, at det her er et femtal. Så for hver af de her billeder, som er 28x28 pixel store, hver pixel er lige mellem 0 og 255, der tilknyttet, hvad er det faktisk der afbildede billede, så til det her billede vil være tilknyttet tallet 5. Det er det, man ser i det her billede. Men opgaven er, givet et billede, 20x28 pixels, hvad er det, der er i billedet? Det er det, vi gerne kunne bruge sådan et neuralt netværk til. Så i det her tilfælde, så vil inputtet være et billede, output skal være et tal mellem 0 og 9. Så inputtet, vores inputlag herovre, ja, der skal være de her input, det skal svare til en pixel. Så på MNIST vil det så være 784 input knuder hvert tal, oprindeligt mellem 0 og 255, det ganger man ligesom med 1 over 255, så tallet ligger mellem 0,0 og 1,0. Så de er normaliserede. Kunsten er så at finde ud af, hvor mange lag skal det være, og hvordan beregner man værdien et lag ud fra de foregående lag, og så fremdeles indtil man får et output-lag. For MNIST så er ideen, at ja, vi skal genkende 10 forskellige cifre, så vi vil have 10 output-knuder. Og den knude, det får den største output-værdi, det må være det cifre, der angives i billedet. Det er målet. Det er at lave en classifier, så billedet bliver klassificeret i en af de her 10 grupper, afhængig af hvad det viser. Og forudsigelsen er, det er, hvis man propper billedet ind længst til venstre, så kommer der 10 tal ud. Det tal, der er størst, det angiver den klasse, som det her billede kommer fra. Hele kunsten er så, hvordan får vi justeret den her funktion, så den beregner det rigtige. Så det hele her er i virkeligheden bare en stor funktion. Giv et input vektor af længde 784, giver man output vektor af længde 10. Og undervejs beregner vi så nogle andre vektorer. De her vektorer, dem kan vi betegne A0, A1, A2, A3, og A, det står her for activation. Så her har vi en knude, dens aktivering, så det er et eller andet tal, det behøver ikke nødvendigvis være mellem 0 og 1. Typisk forsøger man at få aktiveringen til at ligge mellem 0 og 1, men det kan sådan set være et vilkår og reelt tal. Ja, den beregnes ud fra det forrige lag, og det man typisk siger, det er, ja, den aktivering på lag L i knude I, ja, der afhænger alle knuder J i det forrige lag, så alle i lag J minus 1, alle knuder i forrige lag, ganget med en eller anden koefficient. Den her koefficient, det er det, vi kalder en vægt, så vi tager alle knuderne herover, hver især bliver gang med en ny vægt, som kommer herover. Man kan så observere, at det svarer til, at man tager ens forrige vektor, gange med en matrix, og så får man en ny vektor ud. Så det her udtryk, det er virkelig bare en matrixmultiplikation. Det her, det er en meget simpel udgave. Det man så i virkeligheden ofte gør, det er, at man tager og tilføjer en ny vektor
så gør og siger, okay, den her output, den bliver måske lidt for stor, så vi justerer den lige ned ved at trække noget fra eller lægge noget til. Så en bias-vektor, som man lægger til. Og hvis man ikke er helt tilfreds med det, at den her funktion så kan blive stor og lille, så kan man begynde at hoppe en activation function udenom, så er bare en eller anden simpel funktion, som primære formål det er få de her værdier til at lægge for eksempel i intervallet mellem 0 og 1 eller minus 1 og 1. Eksempler på de her aktiveringsfunktioner, det kunne være de her tre funktioner. Den orange, den funktion, det, ja, hvis den får et input fra minus 1 op til plus 1, så ligger den nye værdi mellem minus 1 og 1. Det her det er så den hypotopolske tangensfunktion. Men den sørger for at tænke ligger mellem minus 1 og 1. Den blå sigmoid-funktionen her, den sørger for, at værdien ligger mellem 0 og 1. Regelo-funktionen, ja, alt hvad det bliver input, det er negativt, det bliver sat til 0. Alt andet, ja, det er bare funktionen selv. Så det sørger for, at vi beregner en værdi, og så prøver vi lige en ny funktion udenom, således at den nye værdi her faktisk ikke er en lineær funktion. Så alle de her tre funktioner herovre, de sørger for, at output ikke bliver lineært i input. Hvilket er vigtigt, hvis man har flere lag, for hvis det bare var lineært, så kan man faktisk nemt se, at man kan smide alle de skjulte lag væk, og bare forbinde alle input-knuder til output-knuder. Det vil kunne beregne præcis det samme, som hvis jeg proppede flere lag indimellem. Faktisk vil man aldrig kunne beregne mere ved at proppe flere lag indimellem. Praksis er så noget helt andet, men det vil jeg ikke lige komme ind på her. Så det er, giv det input-lag, beregn hver det næste lag ud fra en funktion, som er på den her form. Så tag den forrige vektor, en matrix på, læg en vektor til, eventuelt tag og anvend en aktiveringsfunktion på hver af værdierne bagefter. Det er værdierne i næste lag. Så giv et input, beregn for hver lag, få en output-vektor, og hvis det er et klassificeringsproblem, ja, så find den største. Det er nok det, den klasse, hvor input tilhører. Det store problem er så, hvad skal A og B være? Ja, vi har allerede fra starten af besluttet for os for et eller andet antal lag, og hvor mange knuder skal være i. Det kan man prøve sig frem til. Hvorfor en aktiveringsfunktion skal proppe udenom? Prøv sig frem. Hvorfor en giver et godt resultat på det problem, man står med? Men hvis man har valgt aktiveringsfunktionen, man har valgt antal lag, man har valgt, hvor mange knuder der skal være i hver lag, så står man stadigvæk tilbage med, hvad skal de her vægte være? Alle de her vægte mellem det lag og det lag og det lag. Og hvad skal biasen være på hver af de her tre lag? I det her eksempel, hvis det var MNIST data, jamen så ville det være 784 knuder i anden første lag. I det her eksempel har jeg så valgt 16 knuder i anden og tredje lag og 10 output lag. Der vil det så være totalt set omkring 13.000 forskellige parametre, man kan justere på. Så det vi er interesseret i, det er, giv en masse billeder, vi ved, hvad de viser. Justere de her R og J'er, R, J'er og B'er, således at netværket på bedst mulig vis identificerer det, hvad det er i billederne. Det kan ikke blive fejlfrit, men forsøg at optimere, hvor mange billeder man kan korrekt identificere. Så det vi står med, det er et læringsproblem. Find A'erne og B'erne, således vi minimerer en eller anden funktion, hvor godt netværket PT er. Vi skal så dreje på A'erne og B'erne, således vi hele tiden bliver bedre, så vi skal minimere den her kostfunktion. Det gør man så ved at sige, okay, vi har en masse input, hvis vi har n forskellige input, hvor vi kender deres output, jamen prøv at minimere den funktion her, og den funktion, man så nogle gange anvender, det er så min squared error-funktion, der siger, lad os tage gennemsnit over alle mulige af de her input, hvor vi kender output y, og beregne på det aktuelle netværk, hvad vil output være, hvis jeg prøver x ind, hvis det forventet skulle være y, så ved MNIST, der vil forvente, at hvis det var et femtal, så skulle knude nummer med indeks 5 være 1, og resten skulle være 0. Så tager man forskellen mellem den vektor, i anden, og siger, at det er kostfunktionen. Det er bare en eller anden mærkelig kostfunktion, man definerer. Så kan man overveje, om det er en god kostfunktion, eller man skal finde en anden kostfunktion. Men giv en kostfunktion, jamen så kan vi dreje på A'erne og B'erne.
således at vi hele tiden forbedrer kostfunktioner, indtil vi konvergerer mod et lokalt minimum i det her 13.000 dimensionelle vektorrum. For at gøre det, ja, så laver man stochastic gradient descent, hvor man laver backpropagation, hvor man siger, okay, nu kender jeg output her, hvordan skal jeg justere vægten i den forrige lag, således at mit output bliver bedre. Hvis jeg kender de afledte, så kan jeg propagere de afledte baglæns igennem, således at jeg ved, okay, for hver mulig vægt, hvordan skal jeg justere den, således at output bliver bedre. Men det må I læse om et andet sted. Det her, det var en kort introduktion til neurale netværk. Jeg har lige en slide, hvor jeg viser, okay, antag at vi kender alle de her store A'er. Vi kender B, vores bias. Kan vi så nemt beregne, hvad outputtet skal være? Jeg vil så kigge på det specielle tilfælde, hvor vi har en linear classifier, hvor det ikke ligger nogen interne lag imellem. Så vi har bare et netværk, hvor alle input er forbundet direkte til output. Og vi vil gerne kigge på det her MNIST dataset. Det finder en pakke til at håndtere et neuralt netværk, der hedder keras. Den arbejder sammen med mange andre biblioteker. TensorFlow er så det, den standard arbejder sammen med. Men i keras, der kan man så skrive keras.dataset.mnist, load data, og så får man hele det her dataset. Den kan turnere tilbage fire forskellige NumPy arrays, et tredimensionelt array af testbilleder, det vil så være 60.000 billeder, den kan turnere en vektor af længde 60.000 med svaren på de her 60.000 billeder, så kan jeg turnere den 10.000 billeder yderligere, og 10.000 labels. Hvad er det i de her 10.000 billeder? Hvis man får det tilbage, så kan man se, okay, typen af test, det er et NumPy array, shapen, ja, det er så en tredimensionel vektor, 10.000 forskellige billeder, hver med 28 rækker og 28 kolonner. Testlabels, ja, det er bare en enkelt vektor. Hvis jeg gerne vil se, hvad de første tre testlabels de er, jamen, så tager vi bare spørger om de første tre. I et NumPy array, det er så 721. Så det er i testlabels, der får I ud, at de første tre billeder, de viser 721. Dem kan jeg så plot de første tre billeder fra testimages. Så vi tager lige de første tre billeder fra test images. Vi kalder imshow på hvert billede, og så får jeg de her tre billeder ud, som tydeligvis viser tallet 721. Så det er en hurtig måde, man lige kan se, hvad er det for noget data, det faktisk er, man har fået ud af keras. Lad os antage, at vi kender A og B som NumPy arrays. Her lader jeg den bare ind fra en fil. A er en matrix af størrelse 784x10, og B er bare en vektor længde 10. Det at beregne det udtryk, vi havde i den forrige slide, så beregne den her funktion, i det her tilfælde antager vi så, at aktiveringsfunktionen var identitetsfunktion, men det at beregne den her funktion, det blev bare til et simpelt NumPy matrixproduktion produkt. Så at-symbolet matrixproduktion med den her matrix A, vi skal tage alle de her 784 pixels. Så billedet, det var i virkeligheden et 2000 billede med 28x28. Det er 784. Vi reshaper det lige til det ene lange vektor, længere 784. Nu kan vi gange den på A. Det vil give os en vektor længere 10. Vi lægger B til. Nu har jeg faktisk fundet den her vektor, output-vektoren. Hvorfor den indeks er størst? Der har NumPy så den her funktion, det giver argmax. Den fortæller, hvorfor et indeks er størst i en vektor. Og det gentager vi så lige for de tre første billeder. Og det fortæller den her matrix A og vektor B. Ja, de forudsiger så, at de her tre billeder heroppe, der står tallet 721. Så det ser ud som at virke rigtig godt. Men så i stedet for bare at tage de tre billeder, tog alle 10.000 billeder, så ser man, at okay, det er ikke alle, det virker godt nok på. Men i 91% af tilfælde vil de her vægter, som ligger den her fil, faktisk give det rigtig godt resultat. Så det at beregne et neuralt netværk, give noget input, det er ufatteligt simpelt i Python ved hjælp af NumPy. Det reducerer til et simpelt lineært algebra udtryk.
Backpropagation-delen, den bliver så lidt mere svær. Det er der, hvor man typisk siger, okay, vi har standardmoduler som keras, hvor vi bare siger, jeg vil have så og så mange lag, de skal have så og så mange knuder. Det her, det er de forskellige aktiveringsfunktioner. Giv mig svar. Så brug keras, så kan man løse de her problemer simpelt. Et af de projekter, man kan vælge som afsluttende projekt i det her kursus, der får man så lov til selv at prøve at generere en fil, som svarer til den her. Det var simpelthen alt, hvad jeg ville sige om neuralnetværk.